Kapitel 1. 08. Jeg taler dansk, engelsk, polsk, spansk og lidt tysk. Hvad med dig? Jeg taler polsk, fransk, italiensk, russisk og lidt litauisk. Taler du polsk? Ja, selvfølgelig. Jeg er polak. Kan du også tale dansk? Nej, men jeg kan tale engelsk. Taler du tysk? Nej, det gør jeg ikke. Hvad med engelsk? Heller ikke, men jeg kan tale fransk og lidt dansk. Taler du tysk? Ja, det gør jeg. Kan du tale tysk? Nej, det kan jeg ikke. Hvad med engelsk? Heller ikke, men jeg kan tale fransk og lidt dansk. Kan du tale tysk? Ja, det kan jeg godt.